Kjeld. Det må bare være. Det er bare skidt og gulv igen. Det er bare igen. Men prøv. Jeg skal tilbage til stregen. På stregen hurtigt jo, ikke? Det ved jeg ikke. Og så til kraft, ikke? Klar. 400 volt. Kom nu, Kjeld! Du siger 3, 2, 1. Du sagde, jeg var klar, ja. Men det er den omgang. Jamen, hun har valgt at flyvende start. Kjeld, hun tager flyvende start, og så kommer du. Altså, Er du klar, Kjeld? Er du klar? Du fortsætter bare, Hanne. Fortsæt bare. Klar, Kjeld. Kom nu. Nu! Så kører vi. Nå, jeg siger 3. 1, 2, 3. Husk toiletpapiret. Kom nu, Hanne. Men hvor lukker du? Jeg tør ikke tænke på, hvor dog skal jeg have set ud, da jeg kørte. Skal jeg vise dig, hvordan det også så ud?